Hvorfor er Ørestad Gymnasium rammen for debatten med Helle Thorning? Det er det, fordi at Ørestaden er et åbent gymnasium og et moderne gymnasium, og så faktisk også rigtig meget, fordi det har en indretning, der er super flot og gør sig rigtig godt på tv. Jeg er sikker på, at det kommer til at se helt fantastisk ud med de her øer af unge mennesker, som nærmest svæver med statsministeren inde i midten. Så det er derfor. Jeg glæder mig til at se, hvad Helle Thorning-Schmidt hun vil gøre, når hun får spørgsmål fra rigtige unge, som handler om deres eget liv, og som også handler om deres følelser, fordi at det er sværere at komme med de her spin-doktor-konstruerede svar, når der sidder rigtige mennesker med rigtige følelser. Det er deres liv, det drejer sig om over for en. Så jeg er spændt på at se, hvad hun vil svare. Hvis du skulle holde din åbningstale for unge mennesker kun, hvad skulle den så indeholde kort? Jamen rigtig meget af det, jeg allerede har sagt. Vi er jo optaget af børn og unge. Noget af det sidste, jeg sagde i min tale i dag, det er, at noget af det, vi skal i gang med nu, det er at have fokus på netop børn og unge. Så vi er optaget af jeres uddannelse, både når I går i gymnasiet, men også når I tager faglige uddannelser. Vi er optaget af, at I ikke skal sidde for mange i jeres klasser. Og vi er selvfølgelig også optaget af jeres mindre brødre og søstre, der går i folkeskolen, som skal have en god uddannelse. Hvad var den fedeste oplevelse ved at lave den her debat? Det var at se de unge være så engageret i at stille spørgsmål og være så vidende og bruge sig selv i forhold til statsministeren. Og hun sagde jo faktisk også selv, at det var nogle af de bedste spørgsmål, hun længe har fået. Fordi når folk de stiller spørgsmål, der kommer fra dem selv, som handler om noget, de personligt har oplevet, så bliver de bare bedre. Gik det som forventet til den her debat? Det var rigtig sjovt. Jeg synes, de stillede gode spørgsmål, de unge, og ja, jeg vil gerne gøre det igen, for jeg synes, det var rigtig sjovt, og de stillede relevante spørgsmål, som har noget med deres hverdag at gøre. Ja. Mange tak. Tak skal du have. Ha' en god dag. Tak.